Der er masser af grunde til at være stolte af Midt- og Vestjylland. Tænk, hvad vi har opnået gennem ansvar, foretagsomhed og idérigdom. Tag bare de hundredvis af landmænd, der hver morgen står tidligt op og stikker hænderne i den jyske muld for at producere fødevarer til ikke bare hele Danmark, men til hele verden. De er udskældt i medierne og blandt storbyfolk, men vi er stolte af dem. Ligesom vi er stolte af, at mange af landets største virksomheder placerer deres produktion hos os, og stolte af de hundredvis og er der hundredvis af små og mellemstore virksomheder, som skaber arbejdspladser, sammenhæng og løsninger til folks hverdag, uden så meget palaver. Det kan umuligt være en overraskelse, at det er her i det midt- og vestjyske, at man finder landets laveste arbejdsløshed. Så kan folk plapre og løse alt det, de vil om, at vi er ved at blive hægtet af. Næh, her i det konkrete Danmark, der holdes julen i gang. Men vi risikerer at blive hægtet af, hvis ikke vi fører en politik, som tager udgangspunkt i den virkelighed og hverdag, som det arbejdende folk lever i. Når jeg trækker det politiske arbejdstøj, er det for at sænke skatten i bunden for alle i arbejde. For at fjerne registreringsafgiften, så flere kan få råd til de sikre familiebiler. Og for at sænke topskat og selskabsskat, så vi belønner dem, der arbejder ekstra hårdt. Det skal være slut med at føre politik ud fra den kreative københavnerklasses hensyn. For det munder altid ud i flere regler, mere regulering og et hav af skatter og afgifter. Det er på tide, at vi tager hensyn til det konkrete arbejdende Danmark, som er fundamentet i vores velfærdssamfund. Mit navn er Alex Vanopslagh, og jeg er din liberale spidskandidat her i Vestjylland.